Rigtig hjertelig velkommen til tutorial number 1. Jeg hedder Højne Viber Beckerli, og det er min kollega Katrine Dirkin Holmfeldt. Og vi vil tilsammen give jer denne YouTube-tutorial i, hvordan man laver den perfekte offentlige tale. YouTube-tutorialen er et gratis guide til dig, der ligesom os er blevet inviteret til at holde en offentlig tale, men ikke rigtig ved, hvordan man gør. Hvad konstituerer offentligheden i dag? Hvem tales der til, og hvordan taler man? Vi fokuserer på taler, der historisk har forbundet folk på tværs af grænser og geografier, og vi vil derfor føre jer igennem en psykogeografisk surfing på nettet. Vi opererer med en teknik, vi kalder YouTube-tutorial, og det er et ret interessant fænomen, for YouTube-tutorialen trodser arv, nationalkultur og ophavsret. YouTube-tutorialen opererer med distributions- og tilegnelsesparametre. En omrejsende video, der bliver distribueret gratis. En vildfarende idé, presset gennem dårlige internetopkoblinger. Rippet, reproduceret, remixet, kopieret og komprimeret. YouTube-tutorialen hjælper dig til at opnå resultater, der giver cool cash. Her er London, BBC sender til Danmark. De hører os i 19 meter båndet, på 2 bølgelængder i 31 meter båndet, i 41 meter båndet og på 1500 meter.